hedder Svend Erik. Hvad? Svend Erik. Jeg kommer lidt sådan direkte fra Oksbøl. Kender du Oksbøl? Nej. Hvordan fisen skal nemlig forklare, det ligger lige nærheden af Vart. Jo, jeg er lige jo sådan en dags udflugt til København. Jo. Jeg er sådan en slags tryllekunstner. Ja. Jeg har for eksempel ved, at jeg kan få de bryster til at bevæge sig uden at røre med dem. Ja. Kom med dig. Jeg har godt været en øl, der. Okay. Du kan selv hjælpe til, hvis du lige lukker øjnene. Tryl. Hvad laver du? Du rører ved dem? Ja. Øvertap. Grøn eller classic?